Den anden til oppe. Nej. Han siger, nej. Det gør skam ikke noget, eller? Ja, vi har så snakket med Alarm. Han hedder Alarm. Alarm. Hvor er du syg, eller? Hvad siger han? Ja, Marco, jeg hedder Alarm. Undskyld mig, jeg er fuldstændig. Eller, ej, jeg er grim. Jeg er sej. Jeg kan ikke være grim. Det er ikke en possible for min mand. Continue. Jeg er en Street Fighter, jeg kan ikke det. Den der, jeg skal lige lave den her. Den er lidt svær. Nej, den er ikke svær. Det er bare lidt. Min mand, Danny BP. Jeg havde lært at sige snitterne ligger i det. Jo, men det er fordi, der er alle mulige, der spørger, om de må få koden. Jeg er ikke sikker. Danny? Da jeg blev født, så havde jeg allerede lært at sige snitterne væk, eller det var smæk. Hvad fanden, jeg står og slår på mig selv. Det vidste jeg ikke engang, man kunne gøre. Hey, jeg kan ikke slå på ham den anden. Det her er den sidste challenge. Ja, Lars, snitterne væk. Du får smæk. Er det ikke ordentligt, hva'? Det er ordentligt. Nej. Nej, han er stadig. Hvad hedder Alarms mand? Det ved jeg faktisk ikke. Han har lige bygget en ny, så. Så kommer han bare. Står jeg fandme og healer mig selv? Han har lige bygget en ny mand. Ja. Så kan han ikke komme op til Old Kinko. Nå, nej, Lars, så kan du ikke komme op til Old Kinko. Det er en bus. Det er en af, jeg tror det er den boss, der er lige forbi. Det har vi helt glemt. Det har jeg ikke glemt, jeg vidste bare ikke, han havde lige. Så kan du bare lave kursene. Og ved du overhovedet, hvor lang tid det tager? Jeg virker, eller er derude. De tager rimelig lang tid, hvis man ikke ved, hvad man er. Og der kom de store på øjnene. Det er meget lang tid siden, jeg skal have det. Er han sur eller sådan noget? Hvem snakker han lige med os? Det smager godt.